Hej OB-fans, så blev det den 1. december, og derfor står mig og Malte herude foran Olivas Brasseri. Og vi skal ind og konkurrere lidt og se, hvem der kan finde mandlen. Og ja, Malte, hvad er det, den dessert, vi skal spise? Hvad er det, den hedder? Ris Alamande. Ris Alamande. Vi skal se, hvem der kan finde mandlen i Ris Alamande. Og det bliver spændende at se. Har du smagt det før? Jeg tror ikke. Ja. Så. Jeg har smagt det 20 gange før. Ja. Ja, 20 gange før. God kamp, min ven. Mm. Ja. Hey, alle sammen. Okay, jeg skal tage på engelsk. I want the jersey for the outfield player, but I'm a goalkeeper, so I cannot use it. But this can be win by one of you guys, so yeah, I hope the best can get it. Glædelig jul, alle sammen.